Fuld og kærlig lille bull og mis. Ej, så filmer jeg først nu. Nu er det ups. Smagen frugtsorbet indeholder meget lidt eller intet fedt. Og så ser vi så ham løbe videre fuldstændig. Så skal det brænde. Ja. Og så kan man lige tage sådan hurtigt. Og så var jeg lige tørre munden for is. Nu siger jeg lige til, du er klar. Så det går bare den vej. Det skal ikke filme nu, Møller. Det skal bare lige nogen, der lige at spise is. Nej, Jeg spiser jo! du skal ikke spise det, ven. Du skal bare smile med is over hele kæften.